det troede som om det lykkedes igen. Og den her gang er der ikke nogen, der blev hængt op på volden eller andre steder, så det så rigtig godt ud. Det var så mig selv med Toyota MA2, der nåede første start blandt der. Lad os se, om det går hjem. Vi lige for de sidste biler, så vi er